Jeg er stadig Mads P., og jeg har stadigvæk ikke brug for sikkerhedssko. Men jeg får tit spørgsmålet: Mads, hvorfor bruger du sikkerhedssko, når du ikke arbejder på en byggeplads? Men prøv lige at se dem. De ligner ikke engang sikkerhedssko. Selvom de er bløde som smør, så kan jeg ikke træde et søm igennem dem. Det er vanvittigt så meget sikkerhed, man kan proppe ind i en sko, der er så let. Jeg bruger dem til lidt af hvert nu. Ned efter kaffe, en gåtur med hundene eller bare slappe af. Det er måske verdens letteste sikkerhedssko, men for mig er det verdens bedste allround sko. Så hvad kan jeg sige? De er stadig vilde.